Det er snart alle helgens aften, på mandag nærmere bestemt, så troldspejlet er i dag naturligvis ekstra skummelt, i hvert fald noget af tiden. Men vi begynder i dinosaurernes verden, for der er kommet endnu en film i den efterhånden uendelige serie, Landet for længe siden. Normalt er vores venner i serien de mindste dinosaurer, men i den nye film møder de nogen, der er endnu mindre. Måske har de alle sammen ret. Måske er jeg lille. Lillefod er ellers ikke så glad for sin størrelse og drømmer om den dag, hvor han er voksen. Men selvom han er lille, holder han sig ikke tilbage fra at våge sig ud på et nyt eventyr. Kom nu, du kan godt. Nu har jeg dig. Bare lidt længere. Der bliver selvfølgelig ballade, og Lillefod beslutter at fortælle historien, selvom den er svær at tro på. Okay. Jeg var her, men jeg spiste ikke trægårderne. Det gjorde jeg ikke. Jeg sværger. Nå, ikke? Hvem var det så? De bitte små, de gjorde det. Små langhalse. Jeg så dem med mine egne øjne. De var kun cirka så høje. Det er rigtigt. Minidinoerne kommer af den 11. film i Landet for længe siden-serien, som dermed har æren af at være den længste serie lange tegnefilm nogensinde. Men figurerne er også gode, og universet er fyldt med muligheder. Dem har et dansk spilfirma også set. De hedder Serious Games, og de har lavet et spil bygget over Landet for længe siden. Spillet er til Game Boy, og selvom der stadig er godt salg i Game Boy-spillene, er der ikke mange i Danmark, der laver spil til den håndholdte maskine. Men folkene hos Serious Games har faktisk lavet adskillige. Ideen bag spillet var simpelthen at lave forskellige små spil, sådan en række eventyr, som Land Before Time karaktererne skal igennem. Landet for længe siden er så kendt en filmserie, at det var en vigtig og stor opgave for grafikerne at fange filmenes stemning på den lille Game Boy-skærm. Altså, til at starte med, så får vi nogle retningslinjer fra filmselskabet, som så er Universal i det her tilfælde. Og det er nogle ting med farveholdninger, og det er en slags ting, som vi skal overholde. Og så bagefter, så laver vi vores egen koncept ud efter det, tegnet ned, så vi kan bruge det i et spil. Og så går vi i gang med produktion. I forhold til andre Game Boy-spil, hvor karaktererne mange gange er meget små, og hvor hele selve temaet, hvordan designet er bygget op, er det måske meget 80'er-inspireret, men vi ville i sådan højere grad have det til, at det bliver en spilbar tegnefilm. Derfor så ville vi at holde karaktererne meget store, og det er jo dels for, at børn skal kunne se det, og dels for, at vi skal kunne sætte detaljer i animationen. Mindst lige så vigtigt som spillets grafik er banerne. Det var leveldesignerens opgave at skabe de baner, som dinoerne boltrer sig i. Vores leveldesigner laver en meget overordnet skitse af banen, hvor man sådan helt grundlæggende tænker på, at inden for en eller anden given afstand, der skal være nogle forhindringer, og så skal der være nogle ting, man godt vil have fat i sidste her. Men når vi har fået skitserne, så sætter vi os ned og kigger i vores editor og får lagt det sådan grundlæggende ud med, der er nogle forskellige lag, der skal passe sammen og så videre, men overordnet så laver man sådan et gitter ind i spillet, hvor man lægger banen ud. Da grafikken var færdig og banerne designet, var det programmørernes opgave at strikke det hele sammen til et færdigt Game Boy-spil. Altså, vi får jo grafikken fra grafikerne, og vi får så de enkelte elementer klippet op, som vi skal bruge til spillene, og vi kan så sætte dem op i det her program, sådan så de passer sammen, sådan så baggrundene ligger, som de skal, og elementerne ligger i forhold til hinanden, hvor de skal. Vi har nogle pick-ups, det vil sige nogle ting, som giver point, som vi kan sætte op herinde i banen. Og det gør vi så selvfølgelig ud efter, hvordan level-designet er lavet. Der kan vi så indsætte et objekt her, og så hive det ind på skærmen.
og så kan man spille banen, sådan som vi har sat den op. Og alle de interaktive elementer, der er i spillet her, det er sat op i det værktøj, som vi brugte før. Så er det mere eller mindre færdigt, ja. Så det er spilbart, når vi kommer til det stadie her. Denne uges anime er en af de mest roste og særprægede i lang tid. Den hedder Kino's Journey, og selvom den har overnaturlige elementer, som for eksempel en talende motorcykel, så er det ikke et eventyr i sædvanlig stil. Det er faktisk mest af alt en rejse med en hovedperson, der hedder Kino. Rejse ud i verden sammen med sin motorcykel Hermes, og de to diskuterer alt, hvad de oplever. Isn't your purpose in life as a motorrad driving? Just as my purpose in life is to continue traveling. Let's go. What should I do tomorrow in a country with no people? We'll find out in the morning. Sleep well. Det hele fra anime skal vi over til rollespil. Mange gange har man hørt om våben, kostymer og sminke til live-rollespil. Mere sjældent har det handlet om kampteknik. Men faktisk er det jo ret vigtigt, at man kan kæmpe godt mod hinanden, så det ikke bare bliver tilfældige faktorer i luften. Man kan se nok så frygtindgydende ud, når man løber mod fjenden iført ringbrynje og hjelm og med sværdet hævet over hovedet. Men selv den største kriger kan få sin sag for, hvis han ikke har styr på, hvordan man svinger et sværd. Selvom live-rollespil er leg og ikke virkelighed, er det en god idé at tage kampen alvorligt og øve sig hjemmefra. Det er ærgerligt at komme hjem efter en dag på slagmarken, hvor man er død gang på gang, fordi man for eksempel ikke havde styr på at parere ordentligt. Der findes en række elementære slag, som det er godt at kunne. Har man styr på dem, undgår man at fægte løs på må og få, og for eksempel ramme en fjende i hovedet. Det kan gå vildt for sig i kampens hede, og alle live-rollespil har en række regler, der skal overholdes, også selvom man gerne vil vinde en hektisk duel. Får man styr på grundslagene, kan man bevæge sig videre og begynde at lære mere snedige finter. Teknikker kan være altafgørende i en kampsituation, og kan man pludselig lave et lusket trick, kan det betyde døden for fjenden. Samtidig gør det jo bestemt heller ikke noget, at det ser flot og imponerende ud. Kampe i live-rollespil kan hurtigt blive kaotiske. Mange foregår i store grupper, og hvis man taber hovedet her, kan det gå galt. Dygtige krigere ved, at det er vigtigt at holde en linje og kæmpe sammen mod fjenden, men har man også et par tricks gemt i ærmet, står man langt stærkere. Tidligere i år udgav Jesper Eising og Thomas Greve bogen Live-rollespil, kostymer og kampteknik. Troldspejlet har fået de to herrer til at præsentere en række kampteknikker, og her skal vi se den første i rækken. Det vi lige så Monja gøre her, det var at bruge det, der hedder håndtricket, til at få Daniel ned lynhurtigt. Det er et bisse trick, men... Det er absolut ikke noget for ridder. Ridder det dem på høj hest, redde unge møger i nød og alt det der. Så er der ellers andre. Os, der ikke er bange for at bruge bisse tricks. Os, der gerne tager fat om fjendens hånd og tvinger ham i knæ for at gå af med ham. For os er der kun én ting, der tæller. Det er, hvem der står op, når kampen er slut. Og vi kan vise det her igen, hvis vi rejser Daniel op. Og det, der sker, er, at han slår et højt slag, som Monja venter på. Parerer hun ham, går ind og griber hans hånd, samtidig med, at hun tager et skridt frem og slår ham. Hun har låst sin albue her, så han ikke kan bevæge sin arm. Så derfor har han intet at gøre med. Men det er jo altså meget fint her i studiet, hvor der ikke er vind og vejr, og dine venners dødskrig i øregangen. Lad os se, om du kan klare det ude i den virkelige verden. Ja!
Vi har mere kampteknik i næste uges Troldspejl, men nu skal vi se på tegneserienyheder. Og blandt sæsonens albumnyheder er det andet album i danskeren Ingo Miltons historiske serie fra det 15. århundrede, Skalken Joff. Vi befinder os i København i året 1454, og i den gamle Sankt Clemens Kirke findes byens bedste relikvie, den afhuggede hånd af en gråbrødermunk, som blev smidt i havet af overtroiske sømænd. Man fandt kun hans hånd, som til gengæld kunne udføre mirakler. Men selvom gråbrødrene våger over hånden, så forsvinder den en mørk nat. Det sker samtidig med, at Skalken Joff og hans venner er i byen med deres dukketeater, og selvom man ikke skulle tro det, bliver de alligevel indblandet i den mystiske affære med den forsvundne hånd. Skalken Joff nummer 2 hedder Gråmunkens hånd, og den er meget traditionelt tegnet og fortalt af Ingo Milton. I Egmonts serie af temabøger om superhelte kan vi nu møde den største af dem alle, Superman. Bogen hedder Venner og fjender, og blandt fjenderne træffer vi det kriminelle geni Lex Luthor, både i sin ældste udgave, hvor han havde hår på hovedet, og i flere senere udgaver. Desuden får vi den første historie med Mr. Messias Pitlick, og naturligvis er der også plads til Bizarro. Blandt vennerne er selvfølgelig Batman og Robin, og vi får også historien om Supergirls ankomst til jorden, både i den oprindelige udgave og i en nyere version. Endelig kan man læse den allerførste to-siders historie om Supermans oprindelse, som den blev bragt i Action Comics nummer 1 i 1938. Den nyeste Hall of Fame-bog har serier af Carl Barks og drejer sig om bordets glæder. Det er en lidt tynd forklaring på udvalget af serier, men man får da bekræftet, at Anders Andmad ser vældig lækker ud. Og da det lykkes Bjørnebanden at få fat i nogle af onkel Joachims penge, får vi et indblik i, hvad de egentlig vil med dem. Der er også opskrifter i serierne. Bogen hedder Carl Barks og bordets glæder. Shaman King er en ny manga, hvor den noget hysteriske skoledreng Manta møder den mere afslappede Yo Asakura, der til hans rædsel har kontakt med ånderne på kirkegården. Jo læser nemlig til shaman og kan påkalde sig ånder og deres kræfter, så de kan hjælpe ham i alle mulige sammenhænge. Shaman King nummer 1 er af Hiroyuki Takai. Dragon Ball er tilbage, ikke i tv, men i et helt nyt spil, det fjerde i serien Budokai, som dog ikke hedder 4, men derimod har fået ekstra titlen Tenkaichi. Det er et omfattende kampspil, som favner hele det oprindelige Dragon Ball-univers, helt tilbage fra Raditz' ankomst til jorden og op til Gokus kamp mod Buu. Så det er ikke så lidt, folkene på Spike-studiet har valgt at gabe over. Heldigvis kender spilfolkene deres Dragon Ball, og man mærker i hele spillet, at de ved alt om de enkelte figurer og kender universet indgående. Og de har samtidig satset på at lave et spil, hvor kampene foregik markant anderledes end i de foregående. Man har stor frihed til at bevæge sin figur, og man føler virkelig, at man selv er midt i kampen. Det foregår selvfølgelig i en mængde af de velkendte Dragon Ball-scenerier, ofte golde og mennesketomme, ideelle arenaer til de intense kampe, hvor Son Goku og de andre kæmper for fred på jorden. Der er over 40 figurer at vælge imellem, så man løber ikke tør for modstandere lige med det samme. Watch out that look on your face. I don't like it. I guess I'm just gonna have to kill ya.
You're going to pay for what you've done. Grafisk bruger det nye Dragon Ball spil den flotte cel-shading teknik, som gør 3D animationerne flade og mere tegnede. Det virker meget flot, og det gør at hele spillets udseende virker som taget ud af en manga eller en anime. Der kæmpes ikke kun på jorden, vi skal også til Namek, hvor der skal kæmpes lige så heftigt. Kampene er meget varierede, og når de indimellem kører lidt i tomgang, kan man bruge en del af sin koncentration på at kigge på omgivelserne. Det nye Dragon Ball-spil er et af de bedste, der er kommet. Det virker som en naturlig del af universet, ikke som ren spekulation, og alle Dragon Ball-elskere vil føle sig hjemme. Warriors of Sparta! Today, our city faces her greatest enemy! The forces of the Roman Empire encircle our walls! Vi er i Sparta, den berømte græske by, hvis her blev regnet for uovervindelig. Nu er den dog langt mere sårbar, så der skal kæmpes til sidste mand, hvis romerne skal holdes væk. Spillet hedder Spartan Total Warrior, og det er en videreudvikling af Rome Total War, som kom sidste år, så det er bygget op på samme måde, nu blot med en anden krigsskueplads og andre personer. Man er en af de uovervindelige soldater fra Sparta. Man skal kæmpe som en vanvittig, og der er tale om et spil, hvor man dræber flere end i de fleste andre spil. Man har sværdet som primært våben, og det svinger man så, men billedet er så stort og figurerne så forholdsvis små, at det aldrig bliver vanvittigt blodigt. Hver bane består af en række delmissioner, der skal fuldføres. Hver gang man har løst opgaven, får man en ny, og de ofte er ret forskellige karakter. Efter at have dræbt en hel stribe romerske centurioner, skal vi her til at lægge bomber ud. Romernes angrebstårne skal sprænges i stykker, så deres invasion mislykkes. Målet er dog stadig ret enkelt. Romerne skal slagtes, helst alle sammen. Den historiske baggrund for mange af situationerne er ret velunderbygget, og indimellem minder det hele lidt om en rekonstruktion fra History Channel, man er bare med selv. Her skal vi ind i fjendens lejr med forskellige ting for øje, primært for at få fingre i krigsguden Athenes sværd, så romernes krigslykke kan forpurres. Let's get inside. Get those Spartans! Spartan Total Warrior er et meget underholdende og vellavet spil. Udover de mange baner, hvor man kæmper som i virkelig krig, er der også en mere urealistisk del, hvor man ene mand møder en stor gruppe fjendtlige soldater i en arena. Det virker mildest talt absurd, men det er faktisk meget sjovt. Og man kan faktisk vinde, og dermed prale med, at man har nedlagt en hel del soldater på egen hånd. Så skal vi over til den skumlere del af dagens program i anledning af Alle Helgens Aften. Især blandt filmene finder vi noget, der passer. I biograferne er Tim Burton nemlig klar med en ny, usædvanlig film, der byder på en meget makaber, men også romantisk spøgelseshistorie. Let's try it again, shall we, Master Van Dort? Yes, yes, sir. Certainly. Right. Right. Oh, right. With... Victor skal tvangsgiftes med Victoria, som han aldrig har mødt. Så det siger sig selv, at han er lidt nervøs, da vielsen skal finde sted. Three steps! Three! Can you not count? Do you not wish to be married, Master Van Dort? No, no. You do not? No, I meant no, I do not wish to be married. That is, I want very much to... Ow! Pay attention! Have you even remembered to bring the ring? The ring? Yes. Of course. Dropping the ring! No, he's dropped the ring! This boy doesn't want to get married! Oh, disgrace! Excuse me. Got it. Out of the way, you ninny! Men da de lærer hinanden bedre at kende, blomstrer kærligheden. Nu har Victor bare fået et helt andet problem. Victor!
Yes, I seem to find myself married. And you should know it's... Ringen, der skulle have forseglet hans ægteskab med Victoria, er nemlig havnet på fingeren af et skelet, og nu er der en kvinde fra dødsriget, der mener, at han er hendes. If you ask me, your boyfriend is kind of jumpy. He's not my boyfriend. He's my husband. Victor, where have you gone? I'll keep an eye out for him. Victor! There he goes! There he goes! He's getting away! Quick, quick, after him! Victor! Thank you. Victor! Where are you? Victor? Where have you gone? Married, huh? I'm a widow. Oh, how rude! He went that way! Det er med andre ord en ulykkelig historie, især fordi bruden fra underverdenen er meget sød, og hun er meget forelsket i Victor. It's a wedding present. Scraps! My dog Scraps! Oh, Scraps, what a good boy! I knew you'd be happy to see him. Who's my good boy? Sit. Sit, Scraps. Sit. Good boy, Scraps. Roll over. Roll over. Good boy, Scraps. Play dead. That will be all. Ved første øjekast ligner The Corpse Bride computeranimation. Og man bliver ret overrasket, når man får at vide, at den rent faktisk er lavet som gammeldags stop motion. Altså den teknik, hvor man flytter små dukker en lille smule for hvert eneste billede på filmen. Mm-hmm. Tim Burton havde et helt studie beskæftiget i næsten 4 år med dette overvældende projekt. Dukkerne er helt særligt konstrueret, så deres ansigtsmimik kan styres mere, end man plejer at kunne, og det er det, der giver figurerne så meget liv. Stop motion er en gammeldags teknik. Men med Corpse Bride beviser Tim Burton og hans folk, at den ikke er død. Den er for eksempel strålende til at give liv til indbyggerne i underverdenen, som i denne film er både meget muntre og meget musikalt. Now when she opened her eyes, she was dead as dust. Her jewels were missing and her heart was bust. So she made a vow lying under that tree that she'd wait for her true love to come set her free. Always waiting for someone to ask for her hand. When out of the blue comes this groovy young man who vows forever to be by her side. And that's the story of our Corpse Bride. The Corpse Bride er en meget smuk, morsom og rørende historie. Den er perfekt til alle helgens aften, så det er godt, at den har premiere nu. Den skal ses nu i biograferne. Tim Burton har i øvrigt lavet mange andre alle helgens aften egnede film. Hvis man vil have et rigtig godt gys, skal man vælge hans Sleepy Hollow fra 1999. Og den historie er faktisk kommet i en helt anden udgave på DVD. Men hvor Tim Burtons film var en meget fri fortolkning af Washington Irvings gamle eventyr, er denne kanadiske udgave meget trofast, så den begynder, da skolelæreren Ichabod Crane ankommer til den lille flække Sleepy Hollow. I have it from a man I met upriver that there might be a position for a man of letters as headmaster of the Sleepy Hollow School. Egentlig er historien ikke et gys, men en komedie om at være for overtroisk, og det er Ichabod. Alene første nat i skolestuen bliver et mareridt, for der er mange uhyggelige lyde på landet. Ichabod forelsker sig i den smukke Katrina, som også er rig, så han drømmer sig til et liv i luksus. Men Katrinas kæreste lægger skumle planer. Med beretningen om den hovedløse rytter, der ifølge legenden hjemsøger skovene omkring Sleepy Hollow, satser han på at få jaget en skræk i livet på Ichabod. You think I didn't know it was you? Do you suppose I'm such a fool as to think...
gys kan også være hyggelige, og selv de mindste kan være med, når der fejres Allehelgens aften blandt Disney-figurerne. Jeg kalder mod det mørke dyb. Alle tiders Halloween er en Disney-DVD, der ser lovende ud. Den begynder ved en 3D-udgave af Den onde dronnings gryde, og derfra rejser man så en tur ind i Disneylands mørke side. Men filmen har været i hænderne på en gal filmklipper, der har sakset det hele i stumper og stykker, uden den mindste respekt for de film, scenerne kommer fra. Der er gode ting med, som for eksempel havheksen fra Den lille havfrue. Men i flere år har jeg hjulpet alle på min vej. En ulykkelig, en ensom, en forladt. De stakler. Og fra den sjældent sete Taran og den magiske gryde kommer historien om den hornede konge. I dag vækker jeg min herre døde til live. Men det er og bliver totalt rodet sammen, hverken særlig hyggeligt eller uhyggeligt. Køb hellere film.